Det er fællesskab. Det er kærlighed. Det er ånd. Vores koncept i Jungle Hoved Band går ud på, at vi kommer og spiller for jer. Vi kommer og spiller og synger sammen med jer. Vi plejer at kalde det en interaktiv fællesangsoplevelse, fordi publikum er med til at bestemme, hvad det er for nogle sange, vi synger. Helt praktisk, så kommer vi med en kasse fyldt med sangbøger med 55 fede sange i. Det er fælles kulturarv, det er fællesskab, det er samhørighed, det er samvær, som ligesom er med til at skabe vores identitet. Fællessang for mig, det er glæde, det er fællesskab.